Ja, tak for introduktionen. Jeg hedder Henrik Gutte. Jeg er neurointerventionsradiolog. Jeg er ikke sikker på, at jeg helt forstod din analogi med striberstangen, men jeg vil rigtig gerne være ham, der kommer med striberstangen. Det lyder som om, det er en rigtig god fest. Jeg skal fortælle lidt om billeddannelse og endovaskulær behandling af non-traumatisk SAH. Som sagt, neurointerventionsradiolog, vi er 4 stykker her på Rigshospitalet. Der er 2 i Aarhus og 3 i Odense. Så det er en lille sluttet skare, kan man sige. Det er subspecial under røntgen. Vi bruger røntgenapparater, vi bruger kontraststoffer, vi bruger lange katetre, som vi indfører igennem lysken og op i hjernen, hvor vi behandler hjernens blodkar, AVM'er, durale AV-fistler, AV-malformationer, storkarsokklusioner, stroke-patienter får vi en del af, og selvfølgelig også aneurismebehandling. Som Ove sagde, har vi omkring et par 100 stykker aneurismer om året, hvor vi tager os af cirka 2/3, mens kirurgen tager sig af de resterende. Min præsentation her, den tager udgangspunkt i en patient, vi havde her for et lille måneds tid siden. En tidligere rask kvinde, midaldrende kvinde. Pludselig hovedpine, bevidsthedstab. Descenderer til GSS-3, bliver intuberet på skadestedet, kommer ind i traumacenteret og får lavet selvfølgelig en akut CT-scanning af cerebrum. Og der kan vi se, at hun har en stor subarachnoidal blødning, så det vil jeg ikke gå så meget ind i, det har Ove snakket om. Årsagen til sådan en subarachnoidal blødning, det kan være aneurisme, det er det i 85% af tilfældene. Det kan være benign p-mesencefal blødning. Man ved ikke rigtig, hvorfor man får en p-mesencefal blødning, men man tror, det er en venøs blødning. Sjældne tilfælde AVM'er eller durale AV-fistler. Vi vil rigtig gerne vide, hvad det er, der har forårsaget patientens blødning. Hvis det er en aneurismeblødning, så er der en mægtig høj mortalitet ved reblødning, så den skal vi forhindre. Vi skal behandle aneurismet, vi skal lukke og sørge for, at aneurismet ikke bløder igen. Som Ove sagde, 4% repbløder ved dag 0, eller første dag inden for 24 timer. Herefter repbløder 1,5% over de næste 14 dage til en samlet repblødningsrisiko over 14 dage på ca. 25%. Og hvem ved, hvis patienterne repbløder, så har de lige så høj mortalitet som ved et nyt ved en ny blødning. Godt. Og derudover så er vi selvfølgelig også interesseret i at vide, hvis det er en aneurismeblødning, om de har risiko for at få vasospasmer, elektrolytderangering, lungeødemer og arytmier, som Karen Lise snakkede om. Men den her midaldrende kvinde, hun kom ind i traumacenteret, fik konstateret den her subarachnoidale blødning. Vi skal så finde ud af, hvorfor at hun er blødt. Og første valg, det er altid det er CTA. Det er en kontrastundersøgelse, snitbilleddiagnostik af cerebrum, hvor man giver kontraststof intravenøst og kører CT-scanneren, når kontrasten er i den arterielle i de arterielle kar. Og det har vi så gjort ved fruen her. Jeg skal lige sige, at vi her på Rigshospitalet vil mægtig gerne lave den her angiografi, så det er ikke noget, der skal forsinke transporten af patienten fra X-Købing sygehus til Rigshospitalet, hvis vi skal have lavet en CTA. Vi vil mægtig gerne lave den. Og vi har lavet en CT-angiografi på foren her, og man kan se, at hun har et lille aneurisme på sin venstre arteriekommunikans posterior, et PCOM-aneurisme, og det er typisk bifurkationsaneurismer, vi ser til dagligt. Vi har lavet nogle 3D-rekonstruktioner, og kan se, at hun har et aneurisme, som måler 6x8 mm. Det er helt klassisk det her med en smal hals, det vil sige, at halsen er under 4 mm. Så bliver vi så kontaktet som neurointerventionsradiolog, og vi laver ikke aneurismebehandling efter kl. 19. Og vi står med det alene, vi kan få en stroke-patient, så det er som regel i dagtiden, eller op til kl. 19, vi laver aneurismer.
Så Ove, han kontakter så mig og spørger, hvad er det noget, vi kan endovaskulært behandle, eller skal vi sætte en klips på? Og der kigger vi på aneurismet, hvordan ser det ud? I kan alle sammen huske fra jeres anatomi børnelærdom, at der findes to forskellige aneurismer. Der findes et fusiform aneurisme, og så findes der de sarkulære. Men altså i realiteten, så findes der en varierende grad af aneurismer, som kan sidde alle mulige steder, ikke bare i epikursion, men også midt på karret. De kan have større og mindre halse, aneurismehalse. De kan have forskellige størrelser, de kan have forskellige relationer til fraførende kar. De kan have kalcifikationer i selve aneurismesækken, hvilket har betydning for Oves behandling. Og de kan have multiple aneurismer. Grønlandske patienter, som jeg har en del af, de har, kan have 2-3-4 aneurismer. Når de kommer ind, så det gælder om at finde ud af, hvilket af de her aneurismer har blødt, fordi vi står ikke og behandler alle aneurismer. Det her det er så Oves operation. Ove, han er rigtig glad for aneurismer, som sidder på MCA, altså til at se at blive media. Det er en nem adgang for Ove. Komplekse bredbægsede aneurismer med vanskelige perforanskar, som afgår fra aneurismehalsen. Det er også en neurokirurgisk, en åben operation. Patienter, som har et stort hematom, hvor hematomet alligevel skal evakueres, er også en neurokirurgisk, kan være en neurokirurgisk opgave, fordi hvis de alligevel skal åbne, så kan de også lige så godt lukke aneurismen. Fordelen er, at det er en definitiv behandling. Det er de færreste aneurismerne, som rekanaliserer, og man behøver ikke at give nogen blodfortyndende behandling. Modsat vores behandling, hvor vi... Jeg skal også se, om den kørte. Det gjorde den. Modsat vores behandling, hvor vi lægger katetre op igennem lysken. Vi lægger ved hjælp af Seldinger-teknik, en guidewire og så en sheet op til 100 cm, finder et relevant kar, og så igennem den her sheet kan vi så komme endnu længere katetre og endnu længere katetre, og indtil vi til sidst står oppe i ved aneurismet eller det, der skal behandles. Godt. Ove og jeg, vi snakkede om den her patient og fandt ud af, at det her PCOM-aneurisme, det har en smal hals. Blødningen var ikke særlig stor. Den var stor, der var ikke nogen stor pankymatøs komponent, så der var ikke noget hematom, der skulle evakueres. Så det kunne sagtens være en opgave for os, eller for mig, som interventionsradiolog. Så næste dag, så laver vi en arteriel cerebral angiografi, en DSA, igen. Røntgen og kontrast. Kateteret oppe i lysken finder et halskarne. Det er som regel i interne. Man sprøjter på begge sider. Man sprøjter i vertebralis. Man har jo fire motorveje op til hjernen. Der er carotis interne på begge sider. Og til vertebralis som, på begge sider, som mødes til basilaris. Vi skal nemlig have udelukket, at der er andre aneurismer. Den her patient kan vi genfinde PCOM-aneurismet og det smalhalset. Man kan se fra afgangen af selve aneurismet, der afgår et lille kar. Det er arteria communicans posterior. Så vi har så besluttet os for, at det skal endovaskulært behandles. Hvad har vi så i vores værktøjskasse? Vi har den klassiske coiling. Vi har en stent-assisted coiling. Vi har en ballon-assisteret coiling. Vi har nogle nye værktøjer, det hedder en flow-diverter og et web device, som jeg vil komme ind på nu. Klassisk coiling. Vi har lagt en sheet, ligger typisk en proximal del af arteria carotis interne. En lidt længere intermediær kateter ligger måske i den petrøse del af interne, forbi oftalmika, måske op til... helt op til aneurismet kan man også lægge en intermediær kateter. Det er alt sammen en arbejdsvej for vores mindre mikrokatetre og vores mikroguidewires. Og der kan man så se på den her film, hvordan mikrokateteret først lægger man en lille guidewire ud i aneurismet, følger efter med mikrokateter, fjerner guidewiren og så fylder op med platinspiraler eller coils. På den måde kan man lukke aneurismet og forhindre reblødning. Kort kommentar omkring cyklopron.
Vi er ikke specielt glade for cyklokopron. Nu Sjælland er jo relativt lille, så man kan sige, at hvis det nu er en patient, som kommer ind om morgenen hos jer, så behøver man ikke at give cyklokopron, hvis nu at vi kan operere aneurismet et par timer senere. I virkeligheden så er det nogle gange et irritationsmoment, hvis der er blevet givet cyklokopron kl. 10 for eksempel, og vi får patienten ind en time senere, så skal vi vente 5-6 timer, før vi kan gå på patienten. Men det der er lidt diskussion. Fordelen ved det her klassisk coiling, det er, at man skal ikke give noget blodfortyndende behandling. Der er ikke en forbehandling. Man giver 75 mg aspirin efterfølgende i et par måneder, og så er det det. Og det har været benyttet siden 1990. Det er en relativt risikofri procedure. Vi siger omkring 2-4% for tromboemboliske komplikationer, og det kan være blivende eller varige komplikationer. Så selvfølgelig alt er relativt, men så er der ballonassisteret coiling. Der kan man se, at der bliver lagt en lille guidewire ud i aneurysmet. Ja? Mikrofonen, yes. Guidewire ud i aneurysmet. Jeg ved ikke, hvor den kommer fra. Nej. Guidewire ud i aneurysmet, følger efter med mikrokateter, fjerner guidewiren og fylder op med coils. Og man kunne se, at fordi det var lidt bredbaset aneurisme, så havde koldslyngerne tendens til at haniere ud i et fraførende kar. Det vil vi gerne undgå, så derfor blæser vi kortvarigt de her balloner op og standser selvfølgelig blodgennemstrømningen, men også sørger for, at aneurismerne forbliver lukket, og koldslyngerne forbliver inde i aneurismet. Man kan sige sig selv, at der er en lidt større risiko forbundet ved den her type undersøgelse. Nu kan jeg se, nu er den der, hvor meget er tilbage? 2 minutter, okay. Så kan man bruge stent-assisteret coiling. Det er lidt det samme princip med balloner. Der lægger man bare en blivende stent. Ulempen er, at man skal give dual antiplatelet-behandling, typisk clopidogrel eller aspirin. Så det er vi ikke særlig glade for i den akutte behandling. Men man lægger stenten, og så kan man så få stenten til at holde på koldslyngerne. Flutterverter. En tætmasket stent, som ændrer hemodynamikken i aneurismet og i karret, som sørger for, at blodgennemstrømningen ændres ind i selve aneurismet. Blod kan komme ind i aneurismet, men kan ikke komme ud, så aneurismet det gradvist tromboserer over uger eller måneder. Igen, vi bruger det ikke særlig hyppigt til den akutte behandling, men hvis vi har et ikke-bifurkationsaneurisme, sådan en såkaldt blood blister aneurisme, som ekstremt fragilt i karvæggen. Det har karakter af vådt toiletpapir, så man har ikke lyst til at lægge koilslynger ud og risikere perforation af aneurismet, fordi hvis du først får en perforation ved sådan en aneurisme, så er der næsten 100% mortalitet. Så der bruger vi floaterverter. Så det nyeste skud på stammen, det er så en web, fungerer lidt ligesom en floaterverter, hvor man bare lægger den ud i aneurismet. Her kan man se, jeg har lagt ved den her patient, besluttede vi os for, at vi skulle lave en klassisk coiling i ballon remodelleringsberedskab. Ballonen ligger ud for aneurismehalsen. Spidsen af ballonen ligger i MCA, og spidsen af mikrokateter ud i aneurismet. Vi lægger nogle coils. Jeg kunne lægge 6 coils i det her lille aneurisme. Alle coils har forskellige karakteristika og størrelser. Der blev lagt i alt ca. 35 cm. Og vi var platinspiraler i aneurisme. Slutresultatet er egentlig ganske godt tilfreds. Vi venter altid 10 minutter fra vi har coilet og slut vores for ligesom at se slutresultatet, har vi nogle komplikationer trombemboliske. Man kan så se, at der er en lille trombeformation ved halsen. Det er ikke noget, der gør os bekymret, fordi PCOM er stadigvæk åben, den er ikke flow-limiterende. Så vi gav lidt aspirin, hævede blodtrykket lidt, og var egentlig glade nok. Efter vi ventede igen 10 minutter, der var ikke større trombeformation. Hvis det nu havde været en stor trombe, så kunne man have lavet
som okkluderede karret, så kunne man have lavet en mekanisk trombektomi, som man kan se der. Det er det samme, som vi bruger til strokepatienter, hvor man går op med en stent retriever. En stent, man hiver ud igen, lægger stent retrieveren op i blodproppen. Og blodproppen og stenten interagerer, så kan man så hive blodproppen ud og genepsalere blodgennemstrømning. Vasospasme. Karen Lise sagde, at det hedder ikke vasospasme. Det hedder DCI, det er også rigtigt. Jeg er jo radiolog, så jeg ser de her kontraktioner på CT-scanning. Men patienten her, hun fik på 10. dagen, hun fik vasospasme eller DCI. Både anterior og posterior cirkulation. Og det er ekstremt. Det er ekstremt farligt. Så Karen Lise, hun starter med at elevere blodtrykket. Og triple H-terapi er jo selvfølgelig obsolet, som hun også sagde. Det havde så ikke nogen effekt. Patienten havde fortsat hemiparese og svær afasi. Så jeg kan så gå op med igen med min mikrokateter, give noget nimodipin og lave ballonangioplastik på de her vasospastiske kar, der kan man se før og efter spasmolyse. Man kan se den her flow-limiterende effekt, de her kontraktioner har på hjernens blodforsyning. Så nu tror jeg nok, jeg er færdig. Take home. Hvis I skal have noget med fra i dag, så skal det være, at behandlingen af reblødning af aneurisme her i huset, det foregår ved et tæt samarbejde mellem neurokirurgerne og så neurointerventionsradiologerne her i huset. Der er ikke nogen konkurrence. Der er forskellige behandlingsmetoder for forskellige aneurismer. Ja, og det tror jeg faktisk var det. Nu vil jeg slutte. Tak. Selv tak.